Hvis jeg skulle have vandt et andet job, end det jeg har nu, og det kunne jo godt blive aktuelt, så må jeg nok sige, at det jeg egentlig gerne ville, og som jeg tror, jeg vil egne mig til, det er noget inden for forskning. Jeg har et forskergen, jeg har en trang til at forske. Forsker mig også rent privat. Det er så ikke rigtig anerkendt, kan man sige, for jeg har gået så lidt i skolen, så det kan ikke blive anerkendt. Ligesom flere herinde, kan jeg se, har jeg ikke gået så forfærdeligt meget i skole. Og det er jo egentlig meget sket, at mange af os, der ikke har gået ret meget i skole, ender tit med at være betydeligt mere viden end dem, der har gået meget i skole. Det må jeg også have slået jer. Og så kan man sige, hvordan kan det være egentlig? Altså min forklaring er, at vi er jo ikke hæmme af et pensum, for eksempel. Jeg tror, at der er noget i, at hvis folk går ud af skolen med et 11-tal med pil opad, så kan de godt få falden til at tro, at den hellige grav er velforvaret. Vi andre, vi bare går ud med en viden om, at vi er bagefter. Og det er der en vældig dynamik i, egentlig. Så derfor ved vi så forfærdelig meget. Det, jeg har forsket i, jamen, jeg har været inde på mange ting. Jeg vil bare nævne en lille flig af den forskning, jeg har dyrket inden for et område, jeg har kaldt menneskets kropslyde. Og der vil jeg kun lige nævne sådan som mundlydende under måltid. Jeg har ikke set det behandlet videnskabeligt før, men jeg har været dybt nede. Jeg synes, det er rigtig, rigtig interessant. Der er to ting, man ikke må komme ind på og grine af i det her land. Det ene, det er selvfølgelig kongehus. Det er jo det her, der aldrig finder på at gøre. Det er et princip, jeg har. Jeg kunne ikke finde på det. Jeg går meget op i kongehuset. Jeg synes, det er så interessant. Jeg interesserer mig for at operette i det hele taget, vil jeg sige. Og den anden ting, man under ingen omstændighed skal gøre nar af, eller gøre grin med, hvis ikke man vil have en røvfuld, det er mænds mødre. De er hævet over enhver form for kritik. De er hellige. Jeg ved ikke, hvad det er med dem. Man må bare ikke kritisere dem. Og nogle gange er der faktisk grund til, vi kender vel alle sammen nogen, der har haft en mor, der ikke har opdraget dem ordentligt. Sådan. Jeg kan nævne en tidligere kammerat, jeg har haft. BT hedder han. Han er ansat i amtet i dag. Med udsigt til guldur inden så længe. Da vi var store drenge, der var jeg inviteret med ham hjem at spise. Det var meget spændende, for det var sådan et helt andet miljø at komme ind i. Hans mor var en sådan ret høj, statlig kvinde. Der var nogle dragon hester over hende, når hun gik gennem stuerne. Hvorimod hans far var mere sådan, han var faktisk en diametral modsætning. Sådan lidt smalskulder og sådan. Og han sagde ikke rigtig noget. Når han sagde noget, så slog han bare en tørhø. Og så man siger, en tørhø, hvad er det for noget? Jamen det er sådan noget, der er ikke rigtig sjovt, men en lille smule sjovt. Det kan være noget med vejr, og hvis det er koldt for eksempel, så kan man sige, det er sandelig godt, husen er hul til at høre. Ikke sådan noget, kunne han gå og slå hele dagen igennem, det var fantastisk. men BT's mor, hun opdrager ham ikke ordentligt. Hun, for eksempel lærte hun ikke at sidde ordentligt ved bordet. Hun lærte ham ikke at tygge pænt, som de fleste af os jo har lært. Altså, det med, at ikke for meget i munden af gangen, og så lukker man sammen, mens man tykker, fordi det, der foregår derinde, kommer ikke andre mennesker ved, kan jeg huske det. Det har han slet ikke lært. Det var med helt åben mund, så man kunne sidde og følge med ind i hans mund, hvor fremskreden processen var. Så man kunne sidde og tænke, nu kan han da vist godt så småt begynde at synke. Og så langt var han ude, det var fantastisk. Det skal så til for, at han har været gift nu 4 gange, men de kan ikke tage lyden. Og grunden til, at de gik på den, det var, at han havde sådan et mørkt krøllet hår, men det er ved at være faldet af nu, så nu er der kun lyden tilbage, så nu tror jeg nok, at han må leve resten af sit liv alene. Og det er hans mors skyld, så er jeg ligeglad. Og jeg hørte også pludselig, hun sagde, så skal vi spise bedt-trold. Hun kaldte ham bedt-trold, og vi var en 14-15 år. Han så for skræk hen på mig for at se, om jeg havde hørt det, og det havde jeg jo. Så han passede mig op bagefter, og jeg skulle love ham, at det her, det ville jeg ikke sige til nogen. Jeg lover ham ikke noget, og jeg holdt heller ikke noget. Og han kom også til at hedde Bittrold, og nu hedder han BT. Nu er der ikke nogen mere, der kan huske, hvorfor. Men jeg har virkelig forsket i mundlyde. Og det foregår meget på morgenrestauranter og på hoteller, for der har jeg opholdt mig meget i mange år. Og der sker altså fine ting, kan jeg godt sige. Og man bliver faktisk ret dygtig. Jeg har sådan en lille quiz med mig selv der om morgenen, hvis der sidder en. Og virkelig har gang i noget smask, sådan ikke så langt fra mig. Så lukker jeg øjnene, så gætter jeg blødkogt æg, for eksempel. Og det er da ikke for at rose mig selv, men jeg har faktisk været oppe på 8 rigtige ud af 10. Det er ret godt. Jeg sad på Atlantic i Aarhus en dag i morgenrestauranten, og der skete ikke rigtig noget. Så jeg tænkte, der sker ikke noget her, man kan vel lige så godt. Og så pludselig kommer der gående ind et helt ægtepar.
Og jeg kunne se med det samme, fordi jeg trænede, her bliver der show. Og det gjorde der også, det kan jeg love jer. Det var helt vildt. Det var guld at komme ind der. Han var sådan fuldstændig svulden om øjnene af sov, og gik direkte hen til bord med alt pålæg at stå og kigge på. Nu ved jeg så ikke, hvad der foregår inden i mennesker, for jeg var ikke i skole den dag, vi havde om det. Så jeg har sådan nogle lidt naive forestillinger om, at der bliver holdt øje ud gennem vores øjne, og så bliver der rapporteret tilbage til hjernen, hvad der sker. Så han stod der, jeg mener så, der er gået en rapport til hjernen, ja, så er der mad. Og så har hjernen sendt besked ud til alle dele af kroppen, der skulle have det at vide, og fordi pludselig umotiveret, så begyndte hans mund sådan... Det var simpelthen en kommunikationsbrist, eller hvad man nu skal kalde. Og så fyldte konen og ham mad på tallerkenen, og satte sig ind til et bord, hvor jeg ikke kunne se dem. Så jeg måtte flytte. Og det var det værd, for det var, som sagt, guld, jeg stod overfor her. Det var fantastisk. Han var en den type. De fleste af jer har set dem, men der findes ikke så mange af dem, men de er gode. Når han for eksempel har taget blødkogt æg på sin teske, så går jeg ud fra, at der går besked op gennem armen til hjernen. Ja, så kommer der æg igen, og der bliver så givet besked ud til mundtøj. Og pludselig, inden han overhovedet var begyndt opturen, der var hele tungen ude. Det var fantastisk. Ligesom for at sige velkommen til æg, når det kom. Og så kan man sige, jamen var det ikke ulækkert? Egentlig ikke. Altså som forsker synes man jo ikke, tingene er ulækkert på den måde. Der kunne lige være de tilfælde, hvor han ikke har fået den gjort ren fra sidste gang. Der kunne det godt være en lille smule ulækkert. Han havde også en meget, meget fin specialitet, synes jeg. Når han tog fat i kaffekoppen, så i forventning om, at kaffen var varm, så rynkede han altså hele hovedet sammen i en grad, så... Og det er ked af, fordi det er ikke videnskabsrum. Det eneste jeg kan finde der, det er hønserøv. Og det er altså hele hovedet, vi snakker om. Det var meget, meget voldsomt. Og som forsker ville jeg selvfølgelig gerne lige have været en tur bag om ham, for at se, hvor glat han var blevet i nakken her. For han har jo helt givet brugt alt tilgængeligt hud på at lave den der trut. Jeg har lavet en lille sang om mit forskningsresultat fra den morgen på Atlantic. Og det vil jeg godt søge. Den er lidt speciel i øvrigt. Jeg har taget musikalsk udgangspunkt i en gammel frihedssang, der hedder En lærke lettet og tusindfulde. Og nu er det jo ikke for at lede tanken hen på 2. verdenskrig og puste tysker havde eller sådan noget. Slet ikke. Jeg hører faktisk til dem, der mener, at nu skal vi ret blikke fremad mod nye krige.